ud og se, om vi kan fange dem på lidt dybere vand i dag. Så følg med. Vi håber, at det bliver til noget. Så er vi i gang. Mig og Farid. Vi starter med en enkelt makrel. Og så har jeg taget en rigtig, rigtig fin ørred på omkring 60. Der har jeg en god havbars på os. Den kommer der. Rigtig, rigtig fin havbars. Ja! Se det her! Så. Se her, en kæmpe bars! Wow! Det skal vi lige have. Se venner. Se en fin havbars. Den er taget på mig i blinke igen. Wow! Det er så fint. Uha, det er varmt nu, hva'? Så mangler vi lige... Farid, han skal lige have hans første havbars. Det bliver han nødt til. Vi har jo været heldige i dag. Og... ramt en rigtig fin ørred. Havbars og en lille makrel. Og ikke, der er flere herude. Så tager vi lige en pause og drikker en cola. Så følg med. Så er vi kommet hjem igen. Status blev sådan, at vi fik den ene havørred på cirka 59, og havbarsen på cirka 58, og så en enkelt makrel. Farid, min god ven, som var med for første gang fra gruppen Venskab Fiskeri. Han fik desværre ikke noget, men han fik faktisk lov til at se de kæmpe stimer havbars, vi så lige under båden. Og der var mange, og der var mange. Og vi kastede efter dem gang på gang, men de ville intet. Der var nogle få gange, hvor de fulgte med, men de ville simpelthen ikke have det. Og det er bare et tegn på, at tidspunktet lige om eftermiddagen, det var omkring kl. 1-2, hvor det var allervarmest, at det er ikke der, hvor I var mest hugvilde. Og jeg er sikker på, at tager man derover i aften, jamen så, hvis de er der, så skal man nok hugge. Ingen tvivl. Men det har været en ekstremt fed tur. Altså virkelig, virkelig fed tur. Så håber, I vil se med den lille film, vi har lavet, og lige give den et like. Og jeg håber, I ser med næste gang igen. Vi ses. Hej.